mit navn er Regitze, og velkommen tilbage til endnu en video. Emnet for dagens video er ulæste bøger. I al sin enkelhed kommer den her video til at gå ud på, at jeg viser jer alle de bøger, jeg ejer, som jeg ikke har læst endnu. Jeg har ret god idé om, hvor mange bøger, der kommer til at være i den her video, fordi jeg også har mit spreadsheet. Og en kort disclaimer her i starten. Det kan godt være, at tallet virker højt for nogen. Jeg har det personligt rigtig fint med, at jeg har mange bøger at vælge mellem, og det er ikke noget, der generer mig. Så har vi lige det på plads. Jeg kommer ikke til at give ret meget info om de forskellige bøger. Det bliver bare titel og forfatteren. Hvis der nu for eksempel er en af bøgerne, du rigtig godt kan lide og synes, jeg skal læse, så må du meget gerne skrive en kommentar til den her video eller det her indlæg. Og hvis du kunne tænke dig at vide mere om bøgerne, så har jeg også linket til min Goodreads hylde, nedenunder, hvor man kan se alle de bøger, jeg ejer, som jeg ikke har læst endnu. Jul i det lille bageri på strandpromenaden. Rosie Hopkins' søde drømme. Rosie Hopkins' søde jul. Alle af Jenny Colgan. Concrete Rose af Angie Thomas. Hvis der skulle komme et menneske forbi af Thomas Korsgaard. Long Way Down af Jason Reynolds. The Weight of a Thousand Feathers af Brian Conahan. Simon vs. The Homo Sapiens Agenda af Becky Albertalli. Solitaire af Alice Oseman. On Earth We're Briefly Gorgeous af Ocean Wong. Memories of the Future af Siri Husvet. Full Disclosure af Cameron Garrett. Tyler Johnson Was Here af J. Coles. Troskabens bånd, Kevin Dunn's døtre af Barbara Taylor Bradford. Jamaica Lane, India Place af Samantha Young. Bare en chance og bliv her af Elle Kennedy og Serena Bowen. Arvingen, Løftet, Vågestykket, Ægtepagten, Forpligtelser og De skandaløse, alle sammen af Simona Arnstedt. The Shadow of the Wind og The Prisoner of Heaven af Carlos Ruiz Zafón. Ninth House af Libardugo. Varieté, Laurits og Valdemar af Søren Pilmark. The Steampunk Bible af Jeff Vandermeer. Hamlet af Maggie O'Farrell. Gigantens fald af Ken Follett. Min mormor hilser og siger undskyld, og Britt Marie var her, begge af Frederik Bachmann. Kafka på stranden og 1Q84, del 1, 2 og 3, alle af Haruki Murakami. Invisible Women af Caroline Criado Perez. Women Don't Owe You Pretty af Florence Given. Big Magic af Elizabeth Gilbert. What's the Tea af Juno Dawson. Why I'm No Longer Talking to White People About Race af Renée Edo Lodge. Hood Feminism af Mickey Kendall. Sang af Lea Virød Borak. Jysk af Inger Schønderbeck Hansen. Data af Anja Beckmann. Ord af Linda Greve. Musik af Sten Korsgaard Nielsen. Leg af Mark Malmdorf Andersen. Serier af Tore Ryge Andersen. Fiktion af Simona Zetterberg Javløvsen. Sorg af Maj-Britt Guldin. Sex af Ditte Trolle. Romantik af Katrine Frøkjær Bavnvig. Litteratur af Dan Ringgaard. Magi af Jesper Sørensen. Myrer af Joachim Offenberg. Monstre af Mathias Klasen. Den lille bog om hygge. Den lille bog om lykke. Og kunsten at skabe minder af Mike Viking. Nøkkelmanden af Henrik Pontoppidan. Et skud i tågen af J.P. Jacobsen. Indespærret af Olivia Levison. Irene Holm af Herman Bang. I det mærkelige lys af Ida Jessen. OK International af Jakob Ejersbo. Det kunne være græs og globryllup af Helle Helle. Rumbærdalen af Adda Djørup. Nattergalen og rosen og Sfinxen uden hemmeligheder af Oscar Wilde. Arven af Virginia Woolf. Kærlighed på prøve af Mary Shelley. Og Efter ballet af Lev Tolstoy. Dolly af Alice Munro. Kilimanjaros sne af Ernest Hemingway. Krukken af Luigi Pirandello. Og Spøgelseshånden af Selma Lagerlöf. Solstik af Tessa Hadley. Polo af Chimamanda Ngozi Adichie. Weekend i forstaden af Lisa Tadeo. Det er sådan man gør af Rachel Kusk. Peters jul af Johan Krohn. All I Want for Christmas af Beth Garrett.
The Christmas Saurus and the Naughty List af Tom Fletcher. Before the Coffee Gets Cold, Before the Coffee Gets Cold, Tales from the Cafe, og Before Your Memory Fades, alle af Toshikazu Kawaguchi. Swimming Lessons af Lily Reinhardt. Nectar af Upil Chisala. A Secret History of Witches af Louisa Morgan. For the Wolf og For the Throne af Hannah Witten. And I Darken af Kirsten White. A Magic Steeped in Poison af Judy I. Lin. Katara and the Pirate Silver og Top Bayfongs Metal Bending Academy af Faith Aaron Hicks. Smoke and Shadow Part 1, Smoke and Shadow Part 2 og Smoke and Shadow Part 3, alle af Jean Luang Yang. Saga Volume 5, Saga Volume 6, Saga Volume 7 af Fiona Staples og Brian K. Vaughan. Dallas og Hotel Oblivion af Garrett Way og Gabriel Barr. The Steel Prince og Night of Nice af V.E. Schwab. I Døden og videre af Jakob Kokkedal. Solens Magt og Månens Mørke af Henriette Hesselholt. Jeg er Saga af Silja Ocking. Sortørnens Øje af Simon Sander. Elios Sang af Louise H.A. Tramkjær. Elaras Trøst og Dødeklokken af Sønne Kirstine Eriksen. Tilbage til Lunasat af K.L. Berger. Den hvide enkes død af Nicole Boyle Rødtnes. Julemandens død af Kenneth Bøgh Andersen. Inkarnation af Pernille L. Stenby. Den sidste alliance af Julie M. Day. The Silmarillion. Beren and Luthien. The Fall of Gondolin. Unfinished Tales of Numenor and Middle-earth. The Children of Hurin. The Nature of Middle-earth. The Monster and the Critics and Other Essays. Finn and Hangest. Sir Gawain and the Green Knight. Beowulf. The Story of Kullervo. The Lay of Aetro and Eotrun. Morgoth's Ring. The War of the Jewels. Og The Peoples of Middle-earth. Alle sammen af J.R.R. Tolkien, hvis af dem redigeret af Christopher Tolkien. Helte og Hobitter af Jakob Levinsen. The Letters of J.R.R. Tolkien af Humphrey Carpenter. The Road to Middle-earth af Tom Shippey. The Science of Middle-earth af Roland Leroux, Loic Marian og Jean-Sébastien Steyer. Flora of Middle-earth af Walter S. Judd og Graham A. Judd. Recipes from the World of Tolkien. The Worlds of J.R.R. Tolkien af John Garth. A Dictionary of Sources on Tolkien. The Ring Legends of Tolkien. The Hobbits of Tolkien. The Heroes of Tolkien. The Battles of Tolkien. Og An Atlas of Tolkien, alle sammen af David Day. Bloody Rose af Nicholas Eames. Assassin's Fate af Robin Harp. Tears of Frost og Soul of Cinder af Brie Barton. Rage af Cora Carmack. A Song of Wraith and Ruin af Roseanne A. Brown. Blood and Honey og Gods and Monsters af Shelby Mahurin. Call Down the Hawk og Mr. Impossible og The Scorpio Races, alle sammen af Maggie Stiefvater. Raybearer af Jordan A. Fuego. The Song Rising af Samantha Shannon. The Girl in the Tower og The Winter of the Witch, begge to af Catherine Arden. A Sky Beyond the Storm af Sabah Tahir. The Gilded Ones og The Merciless Ones af Namina Forna. The Mercies af Kieran Millwood Hargrave. The Heart Forger. The Shadow Glass, begge to af Rin Chupeco. Blood Witch af Susan Dennard. Middle Game af Shannon Maguire. Give the Dark My Love af Beth Revis. Spin the Dawn og Unravel the Dusk af Elizabeth Lim. Winterwood af Shay Earnshaw. An Affair of Poisons af Addie Thorley. Magic Study og Fire Study af Maria V. Schneider. Restore Me, Defy Me, Find Me og Imagine Me af Tara Murphy. Valor og Ruin af John Gwynne. One Dark Throne, Two Dark Reigns og Five Dark Fates, alle sammen af cand.mag. Song of the Dead af Sarah Glenn Marsh. Paper and Fire, Ash and Quill, Smoke and Iron og Sword and Pen, alle sammen af Rachel Kane. A Thousand Pieces of You af Claudia Gray. We Hunt the Flame af Hafsa Faisal.
The Rose Society og The Midnight Star af Marie Lu, Oathbringer Part 1, Oathbringer Part 2, Rhythm of War Part 1, Rhythm of War Part 2, Alloy of Law, Shadows of Self og The Bands of Mourning, alle sammen af Brandon Sanderson, Juniper and Thorn af Ava Reed, The Burning God af R.F. Kuang, The City of Brass af S.A. Chakraborty, Cemetery Boys af Aidan Thomas, Rebel of the Sands, Traitor to the Throne og Hero at the Fall, alle sammen af Alvin Hamilton, The Petrified Flesh af Cornelia Funke, The Wren Hunt af Mary Watson, If We Were Villains af M.L. Rio, Baptism of Fire, The Tower of the Swallow, The Lady of the Lake og Season of Storms, alle sammen af Andrzej Sapkowski, Master of Sorrows af Justin T. Call, A Universe of Wishes, redigeret af Daniel Clayton, The Blade Itself, Before They Are Hanged og The Last Argument of Kings, alle sammen af Joe Abercrombie, The Unlikely Escape af Uriah Heep af H.G. Perry, The Secret Chapter, The Dark Archive og The Untold Story, alle sammen af Genevieve Cockman, The Never Tilting World af Rinchu Peko, Shadow and Bone, Siege and Storm og Ruin and Rising, alle sammen af Lee Bardugo, The Wrath and the Dawn og The Rose and the Dagger af Renee Ardier, A Darker Shade of Magic, A Gathering of Storms, Conjuring of Light, The Dark Vault, The Near Witch, This Savage Song og Our Dark Duet, alle sammen by W.E. Schwab. Sate's Blood og Tyrant's Throne, begge to af Sebastian de Castell. Uprooted af Naomi Novik. Beasts of Prey af Ariana Gray. The Ivory Key af Ashkaya Rahman. Venom og Vulture af Bex Hogan. Song of Sorrow af Melinda Salisbury. The Grace of Kings af Ken Liu. Jade City af Fonda Lee. The Midnight Bargain af C.L. Polk. The Ruin of Kings af Jen Lyons. Scavenge the Stars af Tara Sim. Lake's Edge af Lyndall Clipstone. Layer of Dreams af Libba Bray. King of Fools og Queen of Vaults, begge to af Amanda Foody. Skin of the Sea af Natasha Bowen. Kingdom of the Blazing Phoenix af Julie C. Dow. Year of the Reaper af Makia Lucio. Fable af Adrian Young. The Devil Makes Three af Tori Bovalino. Sweet and Bitter Magic af Adrienne Tooley. Dreams Lie Beneath af Rebecca Ross. Sense and Sensibility, Persuasion og Pride and Prejudice, alle tre af Jane Austen. The Awakening af Kate Chopin. The Adventure of the Six Napoleons and Other Cases og The Five Orange Pips and Other Cases, begge to af Arthur Conan Doyle. 1984 af George Orwell. The Murders in the Rue Morgue and Other Tales af Edgar Allan Poe. Dr. Jekyll and Mr. Hyde af Robert Louis Stevenson. Mansfield Park, også af Jane Austen. Alice's Adventures in Wonderland and Other Stories af Lewis Carroll. This Side of Paradise and Other Classic Works af F. Scott Fitzgerald. Good Wives, Little Men og Joe's Boys, alle sammen af Louisa May Alcott. The Illustrated Man af Ray Bradbury. The Beautiful and the Damned af F. Scott Fitzgerald. Devils og The Idiot, begge to af Fyodor Dostoevsky. The Lost World and Other Stories af Arthur Conan Doyle. 20 Years After og The Man in the Iron Mask, begge to af Alexandre Dumas. Vanity Fair af William Makepeace Thackeray. Moby Dick af Herman Melville. Resurrection af Leo Tolstoy. The Adventures of Huckleberry Finn og The Adventures of Tom Sawyer, begge to af Mark Twain. From Earth to the Moon and Around the Moon og The Mysterious Island, begge to af Jules Verne. The Aeneid af Vergil. Among the Beasts and Briars af Ashley Poston. Six Crimson Cranes af Elizabeth Lim. Kingdom of the Cursed af Carrie Maniscalco. The Girl Who Fell Beneath the Sea af Axie O. The Book Eaters af Sonja Dean. The Priory of the Orange Tree af Samantha Shannon. Empire of the Vampire af Jay Kristoff.
Jade Fire Gold af June C.L. Tan. Seven Devils af Elizabeth May og Laura Lamb. Winter's Orbit af Evelina Maxwell. Little Thieves af Margaret Owen. Laura af Alexandra Bracken. The 10,000 Doors of January af Alex E. Harrow. Girls of Fate and Fury af Natasha Nyang. The Unbroken af C.L. Clark. The Ravens af Cass Morgan og Danielle Page. These Hollow Vows af Lexi Ryan. A River Enchanted af Rebecca Ross. Nevernight, God's Grave og Dark Dawn, alle tre af J. Christoph. Red Tigress og Crimson Rain, begge to af Emily Wen Zhao. Daughter of Smoke and Bone, Days of Blood and Starlight og Dreams of Gods and Monsters, alle tre af Laini Taylor. Soul of the Sword og Night of the Dragon, begge to af Julie Kagawa. Sleeping Giants, Waking Gods og Only Human, alle tre af Sylvain Novelle. These Broken Stars, This Shattered World og Their Fractured Light, alle tre af Megan Spooner og Amy Kaufman. The Calling, Sky Key og Rules of the Game, alle tre af James Frey. This Mortal Coil af Emily Suvada. Red Rising, Golden Sun, Morning Star, alle tre af Pierce Brown. Renegades, Arch Enemies og Supernova, alle tre af Marissa Meyer. The City We Became af N.K. Jemisin. Passenger og Wayfarer, begge to af Alexandra Bracken. Waistcoats and Weaponry og Manners and Mutiny, begge to af Gail Carriger. The Vile Village, The Hostile Hospital, The Carnivorous Carnival, The Slippery Slope, The Grim Grotto, The Penultimate Peril og The End, alle sammen af Lemony Snicket. The Sword of Summer, The Hammer of Thor og The Ship of the Dead, The Lost Hero, The Son of Neptune, The Mark of Athena, The House of Hades og The Blood of Olympus, alle sammen af Rick Riordan. Iron Widow af Kiran J. Shaw. Defy the Night af Bridget Camera. Sal and Gabby Break the Universe og Sal and Gabby Fix the Universe, begge to af Carlos Hernandez. The Last Fallen Star af Gracie Kim. City of the Plague God af Shawat Chatter. The Firekeeper og The Shadow Crosser, begge to af J.C. Cervantes. Paola Santiago and the River of Tears og Paola Santiago and the Forest of Nightmares, begge to af Taylor K. Mejia. The Obelisk Gate og The Stone Sky, begge to af N.K. Jemisin. The Jasmine Throne af Tasha Suri. Daughter of the Moon Goddess af Sue Lin Tan. The Wolf and the Woodsman af Ava Reed. Illusionary af Soraya Cordova. Our Violent Ants af Chloe Gong. Alle disse somre af Carrie Fortune. Vingårdens vilde blomster af Jen Devon. Felix Ever After af Kathan Callender. This Poison Heart af Kaylin Barron. The Atlas 6 af Olivier Blake. The Mighty Nine, The Nine Eyes of Lucian af Madeleine Roux i samarbejde med Critical Role. A Winter's Promise af Christelle Darboux. Babel af R.F. Kuang. Lykkeper af Henrik Pontoppidan. Book of Night af Holly Black. Starsight af Brandon Sanderson. This Woven Kingdom af Tahara Mafi. Generation 1 og Fugitive 6 af Pittacus Law. Shielded af Kaylin Flanders. Renselse af Sofie Oksanen. Afgrunden af Kim Leine. Små påsatte brænde af Celeste Ding. The Becoming of Noah Shaw og The Reckoning of Noah Shaw, begge to af Michelle Hodkin. Og der har vi det, det var alle mine ulæste bøger. Det sjove ved at have lavet den her video er, at det virkelig kribler i fingrene på mig for at læse rigtig, rigtig mange af dem. Så jeg håber, at 2023 bliver et rigtig godt læseår. Og indtil vi ses igen, så må jeg bare have rigtig, rigtig god læselyst. Hej hej!